Hvad synes I om at være på Edvard Munch-museet? Kedeligt. Det var fint nok, jeg kan godt lide billederne, og især skrivet. Okay. Jeg synes, det var lidt kedeligt, fordi vi bare skulle gå rundt i mange timer. Okay. Ja. Hvad synes I om at være på Edvard Munch-museet? Det var... Man lærte meget i hvert fald, men det var en smule kedeligt, fordi hun stod og talte lige så lang tid som damen der. Okay. Det var noget fint nok. Det var sådan nogle billeder, vi allerede havde set før, og så var der rigtig mange regler, som man skulle overholde. Og det synes jeg ikke, der var, fordi vi gik rundt og skubbede til hinanden, og han sagde ikke noget til det. Hvad synes du om det? Jeg synes, det var spændende. Der var mange flotte billeder. Der var det der billede med træet, det forvirrede mig lidt. Ja. Hvad synes I om at være på Edvard Munch-museet? Det var kedeligt. Det var fint. Ja, det var okay. Hvad var den bedste udstilling? Det var det der abe. Nej, hvad var det? Det var sådan en abe. Var det ikke det, var? Jeg synes, det er sådan et træbillede, hvis man gik den vej. Så. Ja, det synes Nå jeg ja, også. det synes jeg også. Ja. Hvilken en af udstillingerne eller malerierne synes I der var bedst? Den med dyrene. De var sådan helt udstoppet-agtigt. Ej, okay. Det er måske... Det var nok skriget. Det var nok den med mig. Nej, jeg ved det ikke. Jeg så et eller andet med en solen vist. Nå, ja. Den så jeg ikke. Det ved jeg ikke. Hvilken en var den bedste udstilling? Den med træstammen. Den med dyrene. Træstammen. Jeg kan godt lide kier. Jeg kan godt lide kier. Jeg kan godt lide kier. Var det noget, I kunne finde på at gøre en anden gang, hvis I Nej. skulle til Norge? Nej. Okay. Overhovedet ikke rigtigt. Var det noget, I kunne finde på at gøre en anden gang, hvis I skulle til Norge? Nej. Nej. Okay. Var det noget, I kunne finde på at gøre igen en gang, hvis I skulle til Norge? Nej. Nej, Johan! Jeg kan godt lide pølser. Nej, Johan!